Altså jeg har da i den grad været igennem en rejse trosmæssigt fra barn til tidlig ungdom til voksenliv. Og bakset og sloges med kirke og kristendom og vendt kirke og kristendom ryggen i nogle år. Til jeg sidst måtte erkende, at jeg simpelthen ikke kunne smide babyen ud med badevandet. Der var noget her, der var af afgørende betydning for mit liv, som jeg blev nødt til at beskæftige mig med. Det er ret afgørende for mit gudsbillede, min forståelse af Gud, at Gud er inkluderende, betingelsesløst. Færdig bum. Problemet, når vi kun benytter os af maskuline gudsbilleder, såsom far, herre, ham, han, konge, fyrste, prins. Når det største og det smukkeste og det højeste, vi kan forestille os, altså i Gud, kun kan være maskulint, så vidner det jo om en udpræget, mandsdomineret tankegang og kultur, som vi er en del af. Og det synes jeg er begrænsende. Gud som far er et vigtigt aspekt af Gud, men Gud er også mor. Gud er også andre ting. Jeg skrev en kronik her i sommer omkring, at vi burde inkludere feminine gudsbilleder. Og selv folk inden for kirkelig sammenhæng mente, at jeg burde melde mig ud af folkekirken med de holdninger. Jeg er homoseksuel og opvokset som det. Det har gjort, at jeg på en række parametre har været uden for normen. Derfor tror jeg, at det appellerer særligt til mig, det aspekt af Gud, at Gud også er den, der udfordrer vores normer. Og igen og igen insisterer på, at hvert menneske er ubetinget lige meget værd. Der er ingen normer på den måde i Gud. Men den er jo tung, den præstekjole. Og det, der er meget historie, ikke? Der er meget stor arv, man har med, når man har den præstekjole på. Jeg drømmer om, at vi kan i gudstjenesten, i den liturgi, vi benytter os af, kunne benytte mange forskellige gudsbilleder. Et inkluderende kartotek af gudsbilleder. Kære Gud, du som er som en mor for os, vi beder dig,